Hej alle sammen. Mærts Havred Cup 2026 er slut, og hvor har det bare været fantastisk, at der er så mange af jer, der har deltaget. Tillykke med jeres fangster, alle dem af jer, der har fanget noget. Og kæmpestort tillykke til Søren Svaren Kjævel, som har vundet med sin superflotte havred på 69 cm. Stort tillykke med førstepræmien på de 10.000 kroner. Den øvrige præmie, resultatrækkefølge, kan I se i opslaget herunder. Og I er velkommen til bare at komme ind forbi butikken og hente jeres præmier. Udover det, så mangler vi lige at trække lod om et gavekort af 1.000 kroner til en ekstra heldig vinder. Vi har alle jeres navne godt blandet rundt her, og jeg trækker en tilfældig heldig vinder, som er Mads Lund Strate. Stort tillykke med et gavekort på 1.000 kroner, og endnu en gang tusind tak, fordi I har haft lyst til at deltage i Mærts Havred Cup 2026. Vi håber at se jer igen til næste år. Knæk og bræk.